Hello YouTube. Hej YouTube. X-Gamers her med noget mere Hunger Games. Og jeg har min partner med den her gang. Jeg har min partner med. Halløj. Kom, vi går hen til Easy Parkour. Halløj. Og Easy parkour. YouTube har set mig lave Easy Parkour, og det er jeg fucking klar til. Er du klar? Det er du for dårlig til. For fuck's sake, den gider ikke at hoppe. Min gad heller ikke hoppe. Hop nu! Jeg hopper op i en blok. Det er fordi man hopper op i den der blok, der er lige ovenover dig. Jeg prøver noget her. Okay, er du klar? Ja! Og så er du klar? Er du klar? Nå, så begynder vi. Nej! Røg du også ud? Nej. Nå. Den er ikke startet endnu. Skynd dig. Jeg skal Der er kun 23 players. Du skal skynde dig. Der er 24 nu. sådan der. Nej, jeg er inde. Og der var den 24. Begyndte vi optagelsen for hvor lang tid siden? I don't know. Okay, vi skal... Ja, okay. Yes, 3, 2, 1... Jeg blev kastet! Okay, der stoppede læggen helt luksus. YouTube, jeg skal lige se. Perfekt. Sådan der. Lukas, hvor er du? Pis. Ja, jeg kan se dig. Hvor er du? Igennem, jeg hvad hedder jeg det? kan se dig, jeg kan Glasset. se dig. Okay, vi løber på min... Kan du se bag ved mig? Bag ved mig skal du løbe. Okay. Det er lidt irriterende, når min lillebror hele tiden ringer til mig. Okay, kom, skynd dig, Lukas. Skynd dig hen til mig. De er efter mig, Lukas. Lukas, hvor er du henne? Jeg er sådan løb. Jeg er lige bag dig. Okay, ikke den vej, fordi nu er alle gået. Se, nu er alle gået. Nu kan vi bare tage alle tingene. Hvor er det grimme. Hvis der overhovedet er noget tilbage. Hvis det også der er grimme. Jeg tror bare, det er også der er grimme. Okay, den her vej, kom. Hallo, Jason, jeg havde en brøg... Nej, fuck den. Hvor er den henne? Kom. Er du med? Ja, jeg er lige bag dig. Pas på, der er en heroppe. Er der? Hvor? Det her det er et stort sted. Hvor er der en? I fucking hate this. Jeg hader den her map. Der er en kiste derovre. Lad os håbe, der ikke er nogen, der har fundet den. Yes! Der er sådan en herovre. Er der? Hvad ligger der i den? Det ved jeg ikke, jeg kan ikke se den endnu. Sådan der. Og der er, hvad hedder det, svær. 2. Nej, der var kun et. Der er en økse også. Giv Må du have øksen? Ja. Der er ingenting. Har du også... Jeg har en bue mere. Har du også læk? Ja, jeg har en bue. Hvad har jeg? Har du også læk? Får du også nogle læk? Ja, jeg får også lidt lag. Hvad for en video skal vi optage efter det her? YouTube, vi skal ikke tro, vi var sådan nogle freaks, der bare hele tiden optager sådan 24/7, men... Det er da en god ting, er det ikke? Okay. Vi skal i hvert fald spille noget andet, fordi... Nå, kommer der? For satan Hallo? lag. Ja, hvad? Kommer der? Hvad er det for en underlig map at bygge? Det ved jeg ikke. Hvorfor skal man løbe rundt indenfor? Det er ikke rigtig Hunger Games. Det er Hunger Games-agtigt. Det er ikke engang, det skal være sådan en kube jo. Ja, eller hvor man er udenfor i det mindste. Jeg tror, vi er på et eller andet rumskib eller sådan noget, Lukas. Ja, jeg tror, vi er også på sådan et rumskib, ja. En lidt fornemmelse. Og jeg vil lige falde. Nå, vi er oppe i rummet, Lukas. Se, der er en planet. Prøv at se det der den der rumting derovre, hvor der er sådan en helikopterlanding. What the fuck? Kom. Hvor der står A i stedet for H. Jeg vil Jeg have har fundet en. en kiste. Nej, jeg har fundet en player. For satan, jeg faldt ned. Shit. Fuck. Kom, vi slår ham ihjel. Nej, han er væk. Okay, kom. Hvor fuck er vi? Kan vi gå den her vej ned? Ja. Og ned herovre. Den er vej.
Jeg Jeg kigger tjekker ind i lige det her det rum. Er der noget? Kig ind i Ja, der er en rummet. kiste. Hvad, Der hvad? er guld og bue og sådan noget. Jeg kan lave, hvad hedder det? Jeg var der i der. Der er vandmelon. Tag vandmelon. Det er med. Er der ikke et crafting table? Jeg har brug for et crafting table, så kan jeg lave Jo, der er pil. nok. Ja, jeg fik endelig et sværd. Jeg er næsten fuld af armor. Hvad fuck er der her? Intet. Og der er stadig ikke noget crafting table. Vi finder en, Lukas. Jamen, jeg skal bruge den til at lave pile, så kan jeg skyde efter de andre. Ja, der var et crafting table. Fandt du endelig et? Ja, jeg fandt det. Jeg har pants. Jeg har det der bukser til dig. Ja. Ja. Jeg har en bue til dig. Ja, giv mig. Hvad er det, du leder efter? Hvad er ikke noget? Leder du ikke efter et eller andet, så du kunne lave pil? Jo, men jeg har lavet den. Nå. Nu er der en kiste inde. Der er 2. Vend lige på mig. Jeg er ikke gået videre. Yes, nu har jeg fuld armor. Jeg mangler kun sko. Ja, jeg tror, jeg har et par til dig. 9. Der er jeg ikke engang. At. Hvad ligger der herinde? Der ligger svær. Jo, nu har jeg tober boots. What the fuck? Jeg har et på mig, og så har jeg 2 i det der. Jeg har tjekket de der kister. Tag de der tingling. Har du kigget ind i de andre? Har du kigget ind i det andet rum? Og jeg er 25 minutter. Oh shit. Ved du hvad der lå derinde? Kig. Hvad? Er du dum? Er du dum? Her, jeg har nogle bukser til dig. Nogle gode nogle. Her. Ja, de der. Brynje. Brynja. Brynje. Vi er nødt til at gå helt ovenpå. Ovenpå. Ja, ellers kan vi ikke komme ud. Okay. Men hvorfor skal der også være så mange inde på den her server? Nej, der er faktisk ikke særlig mange tilbage. Der er kun 3, Nej, der er 9 tilbage. Lukas, der er over 3000 i hele serveren. Ja, det er ikke det samme, Jasin. Det er ikke det samme. Der er en der. Der er en der, Jasin, hjælp mig. Ja, jeg skal lige have den her svær ud. Jeg dør. Lukas, jeg døde. Gå ned og tag min stof. Og da han faldt, han skyder med bue. Døde du? Nej. Lukas, tag mit stof, det ligger, når han har taget det. Skyd ham. Kan du se mig? Jasin, kan du se mig? Jasin, Hvad? kan du se mig? Om jeg kan se dig? Ja, sådan altså, fordi du er død, så kan du se. Ja, det kan jeg. Lukas, der er mit stof, mand. Kom nu, Lukas. Du går Hvor er forbi det? Tilbage. Okay, tilbage. Ja, der. Og så op på det her underlige mushroombjerg. Ja, der. Der ligger alle mine ting. Pas på, der kommer en. Der kommer en. Dræb ham. Oh, shit. Jeg er død. Jeg tror bare, vi stopper den her episode her. Ja, det ville være en god idé. Okay, YouTube, det har været en fun episode, tror jeg. Hvad siger du, Lukas? Yeah. Ja. Vi ses i næste episode af Hunger Games. Goodbye.